Salamu alaikum. Hej og velkommen tilbage. Vi skal læse videre. Vi er kommet til vers 22 i højdernes kapitel. Og det lyder sådan her. Bismillahirrahmanirrahim. I Allah, den nådiges og barmhjertiges navn. Wa qasamahuma. Inni lakuma mina nasihin. Og han tilsvor dem. I det han sagde, jeg er en hengiven rådgiver. Fadallahuma bighurur. Falamma dhaqa ash-shajara badat lahuma sawatuhuma wa tafiqa yakhsifani alayhima min waraqi al-janna. Wa nadahuma rabbuhuma alam anhakuma an tilkuma ash-shajara. وأقول لكما إن الشيطان لكما عدو مبين. Og han vildledte dem ved bedrag. Og efter at de havde smagt af træet, blev deres skam åbenbar for dem. Og de begyndte at skjule sig med havens løv. Og deres herre kaldte dem, i det han sagde, forbød jeg jer ikke dette træ, og sagde til jer, Satan er jeg visselig en åbenbar fjende. قال ربنا ظلمنا أنفسنا وإن لم تغفر لنا وترحمنا لنكونن من الخاسرين. De sagde, vor herre, vi har handlet uret mod os selv, og hvis du ikke tilgiver os og har barmhjertighed med os, så vil vi visselig være blandt de fortabte. قال اهبطوا بعضكم لبعض عدو ولكم في الأرض مستقر ومتاع إلى حين. Han sagde, gå bort som hinandens fjender, og på jorden skal der være et opholdssted og et livsunderhold for jer for en tid. Qala fiha tahyawna wa fiha tamutun wa minha tukhrajun. Han sagde, der skal I leve, og der skal I dø, og derfra skal I oprejses. Ya bani Adam, qad anzalna alaykum libasan yuwari sawatikum wa rishan wa libasu at-taqwa dhalika khayrun dhalika min ayati Allahi la'allahum yadhakkarun. O Adams børn, vi har visselig sendt jer en klædning, som kan dække jeres skam, og som tjener jer til prydelse. Men retfærdighedens klædning er den bedste. Dette er et af Allahs tegn, for at de skal ihukomme det. Det var det. Vi ses.